Velkommen til neurobiologisk forskning. Jeg hedder Nelly, og jeg læser biomedicin på SDU. Jeg er i gang med at lave et forskningsprojekt om slagtilfælde som en del af min kandidatuddannelse. Her ved siden af, der har vi en skitse af en hjerne med en blodprop. Når man har fået en blodprop i hjernen eller en hjerneblødning, så får man et område, som ikke får ilt nok. Det består af en kerneregion med hjernevæv, som ikke står til at redde, men det består også af en ydre region, som vi kalder penumbraen, som potentielt står til at redde. Vi prøver at klarlægge, hvordan at vi kan få det hjernevæv til at overleve. Vi kigger på signalmolekylet TNF, fordi vi ved, at mus født uden TNF de får større hjerneskader efter slagtilfælde end almindelige mus. Selvfølgelig laver vi ikke vores forsøg på mennesker. Vi laver dem på mus, ligesom sådan en, jeg har stående her ved siden af mig. Vi er godt klar over, at der er mange, der er meget skeptiske over for dyreforsøg, men vi kunne godt tænke os, at der var lidt mere åbenhed omkring det. Fordi i sidste ende skulle det gerne være samfundet som helhed, som kunne stå inden for det, vi render rundt og laver. Og vi gør det jo for at forhåbentlig i fremtiden kunne behandle de sygdomme, som folk lider af i hjernen. Når musen er blevet aflivet, så tager vi hjernen ud, og så skærer vi den i meget tynde skiver på den her maskine, som hedder en kryostat. Når vi har skåret væv ud, så skal vi have undersøgt nærmere. Det gør vi blandt andet ved at farve det og ved at høre forskellige kemiske analyser på det. Til sidst så skal vi have analyseret dataen ved hjælp af statistik, men det foregår ved en computer. Efter en lang dag i laboratoriet, så er det rart at komme ind og hilse på de andre studerende på kontoret. Hej. Hej, det er Nelly.